Men sådan mere konkret, så er socialisme jo arbejdermagt over folkemagt over produktionsmidlerne, en hvad kan man sige, delvis afskaffelse af det frie marked, den markedsbaserede økonomi. Hvor er de ambitioner henne i dag? Lever de stadigvæk, eller er det hele bare en mere eller mindre mild grad af socialdemokratisme? Desværre så lever de ikke særlig meget på Christiansborg. Jeg synes faktisk ikke engang Enhedslisten formår at få de store socialistiske værdier ud. De har brugt deres tid i høj grad bare på at kopiere dele af Fair Løsning og så fremhæve dem, når regeringen ikke har indført det. Men den lever jo i høj grad i ungdomspartierne, og i særdeleshed i SFU lever socialismen, synes jeg. Og vi har faktisk en tro på, at andet samfund er muligt, og tør også tale om nogle af de lidt mere langsigtede visioner. Og det er noget af det, som jeg godt kan savne i voksenpolitik.